Ja. Ja. Jamen, vi må også lige tage det til den tid. Ja, lige præcis. Men vi vil jo bare have en tæve. Jeg tror bare, fordi alle har hanhund. Vi kender kun nogen, der har hanhund. Nå, okay. Stort set. Ja. En tæve, det er også, at de stikker ikke så nemt af. Jamen, det har jeg også hørt, at de skulle være lidt nemmere at opdrage på. Ja. Også at strænder heller ikke over det. Nej, det er det. Det tænker jeg næsten er det. Ja. Det er tit de der hanhunde, hvis de kommer et nyt sted hen, eller hjem til nogen. Så strænder det lige rundt i hundehuset, så vi markerer. Det er et lille udkald. Ja. Heldigvis.